Velkommen til Dronesnak. Det her er det første afsnit, som vi laver på YouTube i stedet for TikTok. Det som afsnittet i dag kommer til at handle om, det er det her, hvordan man får skabt sig nogle kunder, altså hvordan får man lavet sig sin første kundekreds. For du sidder måske derude og har købt dig en drone og har fløjet et stykke tid, og så vil du egentlig gerne begynde at tjene penge på det. Men for at få nogle opgaver, jamen, så kræver det jo, at der er en kunde i den anden ende. Og i det næste lille stykke tid vil jeg fortælle, hvordan jeg har båret mig an fra at starte med at flyve med drone, til at få skabt mig en kundekreds, og til nu at faktisk have fast arbejde med droner. Det første, vi skal snakke om, det er, at du skal finde ud af, hvad for et marked inden for droner er du interesseret i. Der er jo rigtig mange forskellige typer af arbejde, man kan lave med droner. Man kan for eksempel lave inspektioner, billeder, video, 3D-modellering og mange andre ting. Men i det her eksempel, der vil jeg altså tage mest udgangspunkt i mit eget fag, nemlig foto-video, og fortælle, hvordan jeg egentlig fik skabt min egen kundekreds. Noget, der er rigtig vigtigt, inden man begynder at gå ud og få den her kundekreds, det er, at man har øvelsen. Du må altså ikke bare købe dig en drone og gå ud og opsøge kunder med det samme. Fordi selvom en drone måske her i nyere tid er meget, meget nem at flyve, jamen så skal du altså have en lille smule erfaring med, før at du skal gå ud og få dig en kundekreds. Så du skal altså have noget at tilbyde, og det kommer via øvelse. Så hvis du for eksempel, ligesom mig, var rigtig interesseret i at fotografere og lave videoer med drone, så øv dig en hel masse i det. Når du så har fået den her erfaring, som er nødvendig, jamen så er det tid til at finde ud af, hvad for nogle kunder du egentlig gerne vil have. Sandheden er, at man ikke starter fra Netflix-produktionerne. Man kommer altså til at starte fra bunden af og langsomt arbejde sig op, jo længere tiden går og jo flere opgaver man får. Men hvordan finder folk ud af, at du findes? Sådan jeg startede med at arbejde med droner langsomt, jamen det var ved at opsøge folk. Det kunne fx være private, som havde et flot hus, hvor jeg spurgte, må jeg ikke lige godt prøve at filme på din landejendom? Og så klippede jeg en lille video sammen og afleverede til kunden. Sådan nogle ting gjorde jeg rigtig meget, både for private, men så begyndte jeg også lige så stille, for eksempel for virksomheder, og nogle jeg kendte, nogle jeg havde i et netværk i forvejen, spørge, jeg flyver med drone, jeg kunne godt tænke mig at øve mig lidt, kunne jeg få lov til måske at fotografere lidt på din ejendom? Så du starter langsomt med at få opbygget en hel masse portfolio, og når du så har det her, jamen så har du faktisk noget materiale, som du kan vise til nye kunder. Og det der også sker, når du laver det her, jamen det er, at selvom du faktisk har lavet noget gratis første gang, så kan det være, at virksomheden henvender sig igen og siger, vi synes, det var rigtig fedt, det du lavede. Det må du egentlig gerne komme og lave noget mere for os. Hvad tager du for det? Så det kan være en rigtig fed måde at få startet sådan en business på, fordi at man egentlig starter med at lave noget gratis, men så får man skabt et behov hos kunden, fordi de tænker, det er egentlig fedt det her, det kunne vi godt bruge noget mere af. Og der kommer det næste punkt også i den forbindelse. Du bliver ikke millionær fra dag 1 af. Du skal altså starte i de lave enden med priser. Man går ikke ud og bare siger 10.000 for det første og det bedste dronebillede, du kan tilbyde. Det som jeg igen gjorde, det var, at jeg tilbød mig meget, meget billigt, og faktisk i de fleste tilfælde var det 100% gratis. Men jeg fik den her erfaring opbygget, som egentlig var en stor værdi for mig. Bedre end pengene faktisk. Og jeg fik lov til at øve mig en hel masse, og så fik jeg også en portefølje af det. Så det var sådan lidt første niveau af den måde, jeg begyndte at prøve på at få arbejde med droner på. Det, der så har hjulpet mig rigtig meget videre, det har været det her med at finde en Facebook-gruppe med den by, som jeg nu boede i. For eksempel alle os, der bor i Køge, det sker i Køge omegn osv. Fordi der har du altså nogle kæmpe store grupper med mange tusind mennesker. Og derinde, der er der altså rigtig mange grupper, hvor du gerne må reklamere gratis for det, du laver. Jeg har for eksempel brugt opslag, som kunne se sådan her ud. Jeg har været ude og tage det her billede af smukke Køge i dag. Hvis du kunne tænke dig at få et lignende dronebillede, måske til din virksomhed eller af dit hus, jamen så føl fri til at kontakte mig. Og så har jeg egentlig kunne bruge et af mine dronebilleder til at reklamere for, hvad jeg kunne. Og i og med, at jeg gjorde det en del gange, jamen så kom der jo de her billeder op på Facebook-grupperne. Folk begynder at lægge mærke til ham her dronepiloten i Køge. Og det betyder altså, at der nogle gange var nogen, der henvendte sig og sagde, hej, vi har den her opgave, kunne det være, at det var noget, du kunne være interesseret i. Og det kan du både gøre som privat, altså for eksempel Louis Eriksen kunne jeg jo skrive, men jeg valgte så også at starte et firma på samme tid, som hed Køgedrone, og det sørgede jeg for i slutningen for eksempel at skrive, se mere på køgedrone.dk, så samlede jeg flere af mine dronebilleder derinde, men jeg sørgede også for eksempel at bare skrive copyright køgedrone.dk, så man måske ikke direkte inviteret til, at man skulle trykke på en hjemmeside, men at du bare sørgede for at have et eller andet genkendeligt navn, så folk de får det op i hovedet, når de nu ser en af dine billeder. Så for at gå og tilbyde folk gratis dronemateriale, f.eks. billeder eller film, jamen så gik jeg til at lave opslag på Facebook-grupper i de lokale områder, som jeg boede i,
hvor jeg altså lagde noget materiale op, jeg havde været ude og fotografere, for eksempel et flot luftfoto af Køge, hvor jeg samtidig skrev, at du kan få dit eget dronemateriale, hvis du er interesseret, og du kan altså kontakte mig her og der. Så der fik jeg altså en gratis reklamesøjle op. Og det har altså resulteret i yderligere også, at jeg for eksempel har været rundt og holdt droneforedrag, og at jeg også endte med at arbejde hos droner.dk i over 3 år. Så Facebook har virkelig gjort en stor del for min kundekreds og mit kundenetværk, hvordan jeg har haft opbygget det. Så hvordan bliver man så massemillionær på de her Facebook-opslag? Ja, sandheden er, at det gør man ikke, men det er altså en rigtig god metode til at få skabt sig en kundekreds på. Det har i hvert fald, som sagt, for mig virket rigtig godt. Og ja, det er lidt ærgerligt, at man ikke kan starte med at tjene penge på det fra dag 1 af. Men jo mere tid du bruger på at øve dig, jo hurtigere du kommer i gang med at få trænet en hel del og blive dygtig, jamen jo hurtigere går det altså også med at få nogle fede opgaver. Og de opgaver, der måske bare starter med at være simpel video af en gård for eksempel, eller et hus, jamen det kan altså lige pludselig udvikle sig til at blive til nogle rigtig fede opgaver i længden, fordi at du bliver dygtigere og dygtigere, og flere får set dig. Så det var altså kort sagt den måde, som jeg brugte, da jeg startede med at arbejde med droner. Ud og opsøge kunder. Husk, gratis arbejde virker rigtig godt til at starte med. Og jo bedre du bliver, begynd at reklamere på Facebook-grupper eller andre offentlige steder, hvor du har mulighed for at vise dit arbejde. Det er altså en rigtig god måde at komme i gang på, hvis du gerne vil blive dronepilot. Tusind tak, fordi du fulgte med i det her afsnit af Dronesnak. Hvis du har spørgsmål eller andre ting, vi kunne tage op i videoerne her, så stil dem endelig nede i kommentarfeltet.